Jeg undskylder på forhånd. Jeg synes, jeg ved ikke. Det kan være, folk derude synes, det er en forbedring, måske. Hallo! Så er det altså på tide at finde sin indre mandige el frem. For nu kan du få et super mandigt sommeroutfit. Køb det i dag på denmandigeel.shop. Venner, i dag skal vi spille spor. Men vi skal rent faktisk prøve at lave kendte personer i spor. Ha! Og jeg har rent faktisk valgt 6 forskellige personer eller figurer, som vi skal lave i dag. Og hvis du ikke kan huske Spore, så er det altså det her spil, hvor man kan lave forskellige figurer, der udvikler sig fra amøbeniveauet og hele vejen op til en stor galaktisk race, der overtager hele universet. Men i dag skal vi kun spille Creature Simulatoren, fordi vi skal lave kendte personer, og hvis du synes, det lyder spændende, så giv videoen et kæmpe like. Men jeg kan jo godt love, at det allerede bliver interessant, og den første, vi skal lave, lad os lige prøve at se, det er Rick fra Rick and Morty. Det er egentlig en tegnefilmsfigur fra en voksentegneserie. Nogle af jer kender måske Rick. Rick and Morty, rimelig voldelig, rimelig upassende. Men Rick, han er en sjov karakter, og jeg tænker, vi skal prøve at lave Rick i dag. Så en gang imellem får vi ham lige op på skærmen, når vi bliver i tvivl om, hvordan vi skal lave ham. Nu har vi ham. Skal vi lige starte med ham op her, ikke? Så nu prøver vi lige at rejse denne her sådan, figur op her. Kan vi det? Så tager vi den her. Yes. Kan vi lige... Så tager vi lige... Prøv at se, så tager man lidt på ryggraden. Kan vi lige... Yes, så rejser vi den op her. Fordi vi har jo Rick, og han skal jo altså være rejst op. Og når vi går rundt om den her, så ser den jo altså en anelse rundt ud. Men det gør måske ikke noget. Det jeg har lavet nu, det her egentlig, jeg har prøvet at lave en krop, hvor vi har et rundt hoved heroppe. Det vi skal nu, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan finde noget hår, så det kommer til at minde lidt om Rick. Og det er jo sådan stjernefiske-looket. Ja, det lyder lidt mærkeligt. Så det vi skal finde, dem her måske. Ja, lad os prøve at gøre dem større, lad os se en gang. Det er jo sådan, at man kan sætte alle mulige ting på her i Spore, og så kan man gøre dem større. Lad os se. Ja. Det kunne være et bud. Et andet bud kunne være dem her, prøv at se. Ja, det ser... Det er måske ikke helt dumt. Lad os prøve at sætte nogle flere af dem på. Prøv at se her. Jeg synes faktisk, det er helt udmærket, det her. Det må jeg sige. Jeg synes faktisk, det ser ganske udmærket ud. Vi har sådan lidt et Rick-formet hoved. Det synes... Måske skulle den... Jeg ved ikke, om vi kan gøre den sådan... Jeg tror ikke, vi kan gøre den så meget smallere, det her hoved, desværre. Men jeg synes, det ser ganske udmærket ud. Det, vi skal prøve nu, det er, at vi skal prøve at finde en mund, som rent faktisk passer til Rick her. Og... Jeg er lidt i tvivl om det her vil komme til at fungere. Det er svært at finde en mund, der minder 100% om. Og det samme med øjnene. Det vil også være svært at finde noget, som kommer til at minde 100% om. Og udenbart synes jeg, de er lidt for små. Kan vi gøre dem større? Vi kan dreje dem rundt. Det ligner noget, der ikke skulle være til det her. Jeg føler, at vi er så tæt på Rick, som vi måske kan komme lige nu. Jeg tror ikke, vi kan jo ikke give ham tøj på sådan rigtigt. Måske kan vi kan gå i gang med paint mode og male ham. Det kunne vi gøre. Det synes jeg, vent, han har nogle hænder. Der kan vi få nogle hænder, der minder endnu mere. Der må være nogle menneskehænder-agtige et eller andet. Ja, de der. Jeg tror, det her, det er Rick. Rick. Kan vi lige zoome lidt ud her? Så ja, det er det så meget, vi kan. I kan se, om så er nogen på skærmen. Lad os prøve at se. Så maler vi ham. Og vi er jo ude efter... Jeg ved ikke, om kan vi custom male ham, sådan, så vi selv vælger de forskellige lag. Jeg ved ikke, om hvis vi nu kunne få lov til at få sådan en paintbrush her, så kunne det være ret fedt. Okay, ham her, han kommer til at blive en af dem, der ligesom hjemsøger vores drømme. Vi kalder ham Rick hernede. Jeg tror ikke, vi kommer tættere på Rick. Kan jeg taste ham hernede? Vi trykker okay. Jeg skal bare give ham et navn her med. Ved du hvad, vi er tilfredse med det? Det er så tæt på, som vi kommer. Hvad siger I, venner? Hvor mange point vil I give vores Rick her på en skala fra 0 til 10? Altså, hvor 0, det er bare... Det ligner overhovedet ikke Rick. Og 10, det er Rick. Hvis jeg... nu, jeg tror faktisk, jeg skal lade være med at svare selv, fordi mange gange, hvis jeg giver et tal, så er der mange, der siger... Nå, men så mener jeg også det. Så jeg lader være med at sige noget, og så kan I skrive jeres bud lige ned i kommentarfeltet. Det næste, vi skal lave, den bliver svært. Det er Comkeen, vi skal lave. Og vi ved allerede, at vi skal rejse ham op her, for jeg tænker ikke, at Comkeen, han ligger ned. Så vi skal rejse ham op, og jeg ved jo allerede, at det bliver rimelig svært, det her. Jeg vil se, vi har en Comkeen-base her. Det vi skal nu, vi skal ligesom næle smilet her. Comkeen, han har et stort smil, ikke, på det her billede, ikke? Så den her mund, kan vi gøre den større? Jeg synes, det ligner ikke rigtig Comkeen, men det er måske det tætteste, vi kan komme. Okay, okay. Det skal være sådan mellem.
Ja, men vi tager den der, ikke? Det han så skal have, han skal selvfølgelig have noget skæg, ikke? Og nogle øjne. Kan man give, han har sådan nogle søde, indbydende øjne på det her billede? Er det sådan nogen her? Nej, det kan man så lige en næbdyr. Jeg føler stadig, at Kapkin ligner et næbdyr. Måske er det, fordi jeg mangler noget skæg. Kan vi give ham noget skæg? Kan vi det? Han skal også have ører. Han skal også have ører. Kapkin har nu fået ører. Kan vi gøre dem større, ikke? Gør dem længere, sådan. Sådan. Jamen, det er interessant i hvert fald. Så meget kan jeg sige. Jamen, vi skal også have en næse. Har vi noget? Der er nok ikke noget, der sådan rigtig minder om Kapkins næse. Vi kunne prøve at gå med den der. Lad os se. Ah. Ja, det... Jeg tror ikke. Jeg ved ikke rigtigt, om Kapkin kommer til at ligne særlig godt. Lige nu, der har vi sådan mere en, der laver nogle abelignende ting her. Kan vi lave skæg på ham? Se, skæg, det er jo det helt store spørgsmål. Hvis jeg gerne vil lave skæg på en, hvad skal jeg så bruge her? Skal han have nogle fjer her? Kan jeg lægge dem ned, så det ligner skæg? Det kan jeg ikke helt. Jeg ved ikke, om Kapkin vil være tilfreds med det her. Vi har noget, som skulle ligne skæg. Det der, det er godt! Det kan noget der, så kan vi lige gøre det længere. Sådan, så får Kapkin altså lige sådan et Gandalf-skæg her. Ved du hvad, det synes jeg faktisk... Det er tættere på skæg. Det tætteste, vi har været på skæg lige nu. Det her, det er det altså. Der må jeg sige, det ligner rigtig godt. Sådan, nu har han også fået øjenbryn. Vi mangler lige lidt stridthår til ham, Kapkin her. Nu har vi noget, der minder om hår. Jeg ved ikke, om vi kan komme til at redde den her overhovedet. Kapkin, jeg undskylder på forhånd. Jeg synes... Jeg ved ikke. Det kan være, at folk derude synes, det er en forbedring, måske. Jeg skal ikke kunne sige det. Så skal vi lige have nogle arme til Kapkin. Lad os prøve dem her. Ja, mand. Sådan. Flot, det der. Det er virkelig flot, det der. Oh my god. Prøv at se her. Ja. Det er et interessant billede, i hvert fald. En interessant ting, vi har lavet her. Vi må se, om vi kan redde det med noget farve, det her. Jeg er ikke sådan helt overbevist om, at vi kommer til at kunne det. Nu kan vi tage noget detalje. Kapkin, han kan godt lide gul, ikke? Lad os prøve at få nogle gule detaljer på her, så vi ligesom kan sige, at vi har trods alt prøvet en lille bit smule Kapkin her. Ja, han har lidt gult i skægget. Det synes jeg ikke umiddelbart er den rigtige nuance her. Vi har i hvert fald ramt, at han har lidt gråt heroppe. Det ligner ikke Kapkin der. Det er Kapkin, hvor du ligner der ikke. Der er noget galt, Kapkin. Hvad nu, hvis jeg gør det helt gråt? Ligner det så Kapkin en lille bit smule, lad os prøve at se her. Nej, det synes jeg altså ikke. Jeg synes ikke, det ligner Kapkin så meget. Ja, det er Kapkin, det her. Så tæt på, som vi overhovedet kommer. I kan jo lige skrive ned i kommentarfeltet, hvor godt jeg klarede det på en skala fra 0 til 10. Ligner det Kapkin? Er det en forbedring? Er det en forværring? Hvad synes I? Skriv det lige! Men den næste, vi skal bygge, det er Elon Musk her. Lad os lige... Kan vi tage den her? Igen skal vi have en, der står oprejst. Jeg har gjort det svært ved mig selv ved at vælge så mange personer. Kan vi lige? Kom så. Ja, det er lidt dinosaur-agtigt, men det er vel bedre end ingenting. Skal vi lige? Sådan. Der er lidt søhest over det der. Lad os prøve at se. Vi har noget her, der kunne være en base. Og Elon, han viser lidt tænder. Kan vi have nogen, der viser lidt tænder? En mund, der viser lidt tænder, måske? Jeg ved ikke rigtigt, om den er god, den der. Det er den nok ikke. Her har vi noget, der viser lidt tænder. Nej, prøv at se den her. Okay, vi går straks videre til øjnene, fordi han ser lidt træt ud. Han viser lidt øjenlåg her, og dem har vi nogen af. Det er lige gået op for mig, at jeg kan gøre øjnene større her. Oh my god. Ja, Elon Musk, han har et meget bestemt ansigtsudtryk her. Han ser mindre glad ud som spore creature end noget andet. Men hvis vi giver ham noget hår, så kan det være, at det virker jo. Ligner ham her ikke en, der er klar til at kolonisere Mars? Det tror jeg, han gør. Han er meget bestemt. Hans øjne, han kan ikke helt finde ud af, om han skal falde i søvn eller hvad han skal. Og samtidig ligner det, at han er i gang med at lave en squat med de her ben. Han står i hvert fald i squat stance. Jeg synes, det er en fremragende Elon Musk. Han skal lige have nogle ører, faktisk. Jeg tænker, vi har fået Elon her, der er simpelthen... Han er klar til at tage til Mars nu. Prøv at se ham. Han er helt klar til at tage til Mars. Det er jo fuldstændig som at se Elon. Er det ikke rigtigt, venner? Det ligner Elon, det her. Skal vi lige zoome ind på ham. Blot fyr, hva'? Det må man sige. Han kan noget af med, det ligner Elon på en prik. Så venner, skriv fra 0 til 10, om det ligner Elon, det her. Det næste her bliver meget svært, fordi vi skal lave Steve fra Minecraft. Han er mega kendt, jo. Og han er jo firkantet. Så det er virkelig... Det er virkelig svært for os, det her, at lave noget, der er firkantet, vil jeg sige. Det tror jeg slet ikke, vi kan. Jeg tror, vi er meget begrænset i det her spil. Vi kan lave noget, der er rundt. Kan vi lave noget, der minder om Steve? Så det, jeg har gjort indtil videre, venner, prøv at se, det er, at jeg har prøvet at lave ham sådan, så han er meget sådan pølseagtig. Han ligner faktisk mere Pickle Rick. Venner, vi skifter det. Vi laver Pickle Rick i stedet for. Vi laver Pickle Rick. Som I kan se her, så ligner det langt mere Pickle Rick, end det ligner noget andet. Så vi springer flux videre til Pickle Rick. Det er meget nemmere at lave. Fordi der er et afsnit af Rick and Morty, hvor at, I ved, Rick, som vi lavede til at starte med, han laver sig om til en agurk. En sylteagurk. En pickle.
Og det gør vi, som vi tænkte. Han skal så lige... Skal vi lige se, om vi kan finde en næse, der minder lidt om det. Måske er nogle øjne. Og det ser man. Det er Pickle Rick. Det er Pickle Rick, man er der. Okay. Han skal også have nogle øjenbryn. Vi skal have nogle øjenbryn på ham. Pickle Rick har nu fået et stort skævt øjenbryn. Det er perfekt, det her. Så skal han skal have nogle prikker på ham her. Så det vi gør, vi skal finde nogle prikker til ham, ikke? Han skal have... Lad os prøve at se. Så de prikker, han skal have, det er sådan lidt nogle andre... Nogle lysere grønne, måske. Og nu er vi kæder med en lysere base, faktisk. Det er også udmærket, det her. Så skal vi have koden. Så skal vi have prikker. De skal være nogle andre... En anden her, hans grøn. Åh, det ser godt ud, det her, mand. 10 ud af 10, venner, der. Det er Pickle Rick. Det er Pickle Rick, venner. Prøv lige at se, mand. Er det ikke fantastisk? Jeg synes, han er mega smuk. Hvis du også synes, han er mega smuk, så giv videoen en kæmpe like, fordi så ved jeg, at du også godt kan lide Pickle Rick. Jeg må også gerne fortælle på en skala fra 0 til 10, om han ligner. Anyways, venner, det er dem, vi har valgt at lave i dag. Hvis du kunne lide videoen, må du meget gerne like den. Så skriv gerne, hvad for en du synes, der var den fedeste. Og så ses vi. Hej, hej.